Vilkårene for at drive A-kasse har gennem de seneste år ændret sig. Konkurrencen mellem A-kasserne er skærpet, og kampen om medlemmerne er blevet hårdere. Og både dagpenge- og beskæftigelsesreformen har været med til at redefinere rammerne for A-kassernes rolle og deres opgaver. Det har stor betydning for FTFA's nye strategi. Den mission, FTFA siden 2008 har arbejdet hen imod, er vi nået i mål med. Derfor satte hovedbestyrelsen i efteråret 2015 et arbejde i gang med at lave en ny vision, mission og strategi, der skal give FTFA en ny retning for fremtiden. Det er vigtigt at inddrage rigtig mange mennesker, fordi det er jo sådan, at det er jo ledelsen, der har muligheden for at allokere de nødvendige ressourcer. Det er både økonomiske, og det er også menneskelige. Men det er jo ikke os, der til sin tid skal implementere den. Det er jo medarbejderne, og derfor skal vi have medarbejderne med. Og det er sådan set også nødvendigt, at vi har hovedbestyrelsen med, fordi hvis de ikke bakker op om den strategi, jamen så går vi i den forkerte retning. Og det er sådan set også vigtigt, at vi har de små organisationer med, der ikke sidder i hovedbestyrelsen, for de skulle også gerne synes, at de har verdens bedste A-kasse. Det er rigtig vigtigt, at hovedbestyrelsen og koncernledelsen i dag får tænkt nogle tanker og får startet en proces på en god måde, så vi kan få defineret FTFA til et fremtidigt arbejdsmarked. Jeg synes, stemningen er god, og jeg håber på, at vi får et konstruktivt ophold her. Jeg kan mærke blandt de andre bestyrelsesmedlemmer, at de er klar til at tage fat, så jeg synes faktisk, det er en god stemning. Ja, mine forventninger det er, at vi kommer i gang med arbejdet først og fremmest, og så er forventningerne, at vi kommer ud på den anden side med noget, hvor vi kan se ind i fremtiden, og vores FTFA er en del af det. I dag har vi medarbejderdag, og vi skal prøve at arbejde lidt med den nye strategi for FTFA. Det betyder rigtig meget, fordi det betyder, at vi skal finde ud af, hvor er det, vi skal bevæge os hen de næste mange år, og hvad er det, vi skal fokusere på i det daglige arbejde. Stemningen er fantastisk, og det er en madtid på det her medarbejderdag, og det er sådan set lige meget, hvad emnet er. Jeg tror, der er rigtig mange, der har glædet sig til denne dag, fordi vi netop helt fra start bliver involveret i udviklingen af den nye strategi, og det betyder rigtig meget for mange, tror jeg. Med medarbejdernes input i bagagen arbejder hovedbestyrelsen videre og inddrager også de faglige organisationer. Jeg synes, der har været en rigtig god stemning i dag, og jeg synes, det har været rigtig effektivt at få talt med en masse fra andre organisationer, så det har været da godt. Det har været godt at få lov til at kommentere på det strategiarbejde, der har været, fordi når vi sidder sammen, så inspirerer vi jo hinanden til at få idéer og tør også sige, kan man sige, det her forum helt inden fra hjertekuglen, hvad er det egentlig, vi mener, og hvad er det, vi tænker omkring FTFA, og hvordan kan man gøre det anderledes og også bedre. Så jeg synes, det har været en rigtig god arbejdsmetode, der har været. Det giver rigtig god mening for en A-kasse som FTFA at hele tiden arbejde med sin strategi. Altså, vi er i en foranderlig verden. Der er rigtig mange ting, der forandrer sig på arbejdsmarkedet. Hvis vi gerne vil have en moderne og effektiv A-kasse, så skal de også følge med tiden. Så derfor lave strategi hver 3. år, det giver rigtig god mening. Når vi ændrer fokus mod et nyt kerneprodukt, er de faglige organisationers stemme vigtig. De er fundamentet for FTFA. Sammen skaber vi værdi for medlemmerne.